beskrivende godt humør af at spille jazz. Jeg ved ikke, om det er sådan altid, at man er beskrivende godt humør af at høre jazz. Men det håber jeg lidt er tilfældet for jer, fordi det er jo trods alt en fødselsdagsfest jer til. Men vi synes, at ja, man kan sørge med at være med at smile. Mine damer og herrer, her kommer det, when you're smiling almost like love. Smiles with you when you're laughing.
det er sådan, at med et ganske hurtigt og kort sceneskift, så vil der være mere musik. Det vil være sådan, så vores ældste, dagens ældste fødselar, nemlig den fødselar, der bliver 26. Er det ikke sådan? Jo, siger Mogens, han har været med hele vejen. Det er den fødselar, der bliver 26, der så kommer ind på scenen. Og hvem er det nu, den fødselar er? Det er jo Majken og Fjeltetten, mine damer og herrer. Men først så vil jeg da gerne lige have lov at præsentere, hvem det er, vi har spillet for her på den store scene. Hvide Hest. Ja. I ved jo, hvem der rører i gryderne. Det er ham, der altid er på færre. Det er ham, der sørger for, at alle sammen er de rigtige steder på det rigtige tidspunkt. Mine damer og herrer, Mogens Fjeldsø. En stor hånd. Men overdriver du ikke, det er sådan, så han kommer jo også til at fortsætte med den 26-årige. Så I får lov at klappe ham ind på gangen her, inden at han bliver sendt hjem. Så er det sådan, så bag mig der har jeg en fantastisk kontrabas. Mine damer og herrer, Preben Nim. Ja. Jeg håber, at I har lige så meget glæde af ham, som vi har. I hvert fald super. Vi vil ikke undvære. Og så er der en anden person, vi slet ikke vil undvære. Kom nu frem, du plejer. Du vil snakke også. Mine damer og herrer, Poul Erik Krænkø. Yes, sir. Og for at det ikke skal være lyv, så har vi jo egentlig skal kære en lille smule om, fordi han har jo lyst til at være med os her i dag. Han, jeg vil nok sige, at hvis man tæller lidt på gennemsnitsalderen, så er det sådan, at han sætter den ret kraftigt ned. Så lad os lige lade det spørgsmål ligge. Mine damer og herrer, vil I Johan Hansen en kæmpe hånd? Og når vi nu snakker om fødselsdagsbørn, Johan, vi er 5 år, og vi har endda 26 år. Hvad er det, du bliver næste gang? 24. Han bliver 24, mine damer og herrer. Skal han ikke have en kæmpe hånd? Kan vi andre huske dengang, vi var så unge og så gamle? Ja, yeah, vi ser næsten så godt ud. Kiloene har måske rykket en længere smule mod Sydpolen, men bortset fra det, så er der vist ikke stor forskel. Nå, mine damer og herrer, det er sidste nummer, vi spiller for jer. Det har været en rigtig dejlig fornøjelse, og jeg håber, vi ses igen. Det var jo ikke længe, så har vi jo endnu en fødselsdag. Vi ved jo, at fødselsdagen kommer jo alt for ofte. Så lad os afslutte. Kan jazzernes her sige pænt farvel til jer med nummer, der hedder Wish You Luck. Det er så lidt tidens morgen, at vi er alene, og hun er vist også fødselagt. Er det 100 år eller sådan noget? Ej, hun er blevet 101. Mamma mia. Mine damer og herrer, vi er stadig ungdomlige her, så endelig spring, danse, hop, søg endelig med på det her nummer, der hedder Wish Me Love. Og glæd jer til Magne Fjeltetten. De er altid gode for masser af underholdning. Thank you.
tak for mennesker, og husk, der kommer rigtig dejligt med underholdning. Jeg håber, vi ses igen om et år, når der er 27 år og 6 års fødselsdag her på det. Tusind tak til jer alle sammen.